Hey, hvad så alle sammen, velkommen til video. I dag skal vi spille noget 1v1 på Badline. Og yes, jeg ved ikke helt om det her det kommer til at blive en serie. Det ser vi på, det snakker jeg lige med Tob om. Og ja, enten så bliver det her en serie på Badline og 1v1, eller det kan også godt være det er 2v2, eller så bliver det bare en video der bare kommer op. Så yes, jeg har ikke noget topic som sagt at snakke om i dag, men jeg har nogle ting at snakke om selvfølgelig. For lidt tid siden, der lagde Gøde MC, en af mine rigtig gode venner, og en video op sammen med os, hvor vi var med. Og så lavede hun et link link i beskrivelsen til vores kanal, og det er jeg rigtig glad for, at hun har gjort. Fordi jeg kan allerede se nu, at soften det stiger sgu lidt nu. Og jeg vil gerne sige rigtig mange tak til hende for at have gjort det. Og jeg vil også gerne sige rigtig mange tak til jer, fordi vi allerede på de første video har vi fået 1 like på en og 2 likes på en, og vi er lige begyndt, så det vil vi, mig og Tob, virkelig gerne sige mange tak for. Sådan. Så ja, det var egentlig lige det, jeg hurtigt havde at snakke om, men som sagt, så ved jeg ikke om det her det bliver en serie, eller det bliver bare en video. Og vi spiller egentlig bare noget Badline. Så ja, Badline 1v1, det er sgu altid så chill, altså, det er fint. Det er fint. Men hvis I gerne vil det, men ja, jeg har nok læst beskrivelsen, men hvis I ikke har det, så kan I kan altid smide en kommentar på den her video, hvis I søger noget grafik. Og så kan vi altid finde ud af noget, for jeg er grafiker. Jeg kan godt lave noget grafik, hvis det er, at I har brug for det, så kan vi godt lige finde ud af noget, hvis det er. Så yes. Det håber jeg lige, vi kan finde ud af, hvis det er, altså selvfølgelig hvis I søger noget grafik, så skriv det lige. Men nu skal vi se, om vi kan få ham her. Han er 9,5 liv, og jeg er 6,5 liv. Det er ikke særlig godt. Okay, jeg synes ikke rigtig, jeg rammer lige nu. Okay, jeg prøver at gå ind til fighten nu. Yep, der var 1 hit i hvert fald. Nu er han på 7,5 liv, og jeg er på 6,5 liv. Så okay, nu er jeg så på 4,5 liv. Det er fordi, at han holdt 9 liv, så skrev det vist 2 liv. Kom nu. Yep, sådan. 1 shot. 5,5, 4,5. Det er fint. Hvis jeg får ham fuld shot nu, for at holde den helt inde, så fører jeg ham med 1 liv. Skulle jeg i hvert fald gerne mene i hvert fald. Så nu skal vi se, om vi kan få ham. Nej, nu ramte han så mig. Det var sgu ikke så godt. Sådan der. Sådan der. Men ja, sådan. 2,5 liv vandt jeg over ham. Men jeg kan også lige hurtigt sige i den her video, at Tobias, ham jeg har kanalen med, den ene del af kanalen, så han har en lillebror, der hedder Oliver, og han har lige startet en YouTube-kanal op. Dog er der ikke kommet nogen video op endnu, men det har han lovet, at der kommer meget snart. Han er allerede i gang med at optage lige nu, faktisk, hvor jeg sidder og optager den her video. Den kommer selvfølgelig ikke ud med det samme, som jeg optager den her video. Men jeg lægger et link i beskrivelsen, eller vi lægger et link i beskrivelsen, fordi vi synes godt lige, I kan gå ind og støtte ham. Fordi han er ny på YouTube, og vi vil gerne se, hvordan I tager imod ham. Om I synes han er god, eller ja. Så I må rigtig gerne gå ind og smide et like på det eventuelt, hvis der er kommet en video op der. Og så må I også gerne smide en kommentar på hans video, fordi så bliver man bare så meget mere boostet. Et like og en kommentar gør meget på YouTube. Hvis I ser en video, og så tænker I, den er god, og så går ud igen, så hjælper det ikke ham, der har lavet videoen så meget. Altså, han ved jo ikke, at I gerne vil have mere. Så I må rigtig gerne smide et like og en kommentar på den her video om, hvad I synes, og I må også gerne smide et dislike, hvis der er noget, jeg kunne gøre bedre. Så ja, det var egentlig bare det, jeg vil sige lige hurtigt, men jeg tænker bare, at vi tager en SG mere. En SG mere. Det er aldrig dårligt med en SG. Men hvis I gerne vil vide det, så bruger jeg Rain PP Pack, og lige nu har jeg en mod på. Så yes, jeg kan se liv, men det kan man så ikke på Badline, på de har åbenbart slået det fra, og så kan jeg også se noget hernede. Så kan jeg se mine penge, hvis jeg går ud, og hvor mange players der er på serveren, og mange der kan være på serveren. Så yes, men I kan se der ovenover ham livene, det passer ikke helt herinde, fordi Badline har åbenbart slået det fra eller sådan noget. Men MCSG, der virker det. Hvis det er, at der er rigtig mange, der godt vil have den her mod. Mange med ting, du kan få Optifine, det havde jeg ikke i forvejen, men det kunne jeg så åbenbart med den her mod. Undskyld. Og man kan også se videoer, eller man kan ikke se videoer, man kan også se liv på alle mulige server. Og hvis der er rigtig mange, der godt vil have den mod, så kan vi godt lave en tutorial på den her, på hvordan man får den her mod på kanalen. Det kan vi godt. Men så skal der også virkelig være hype for, at I gerne vil have den her mod, fordi ja, det er ikke så svært igen, men jeg kan sagtens hjælpe jer, hvis det er.
Og ja, så må jeg også rigtig gerne skrive ned i kommentarerne, hvis I gerne vil have den her mod, så kan jeg altid eventuelt lave en video om det. Eller, ja, det bliver nok mig, fordi Tup, han har ikke prøvet det endnu, så, men det kan godt være, det er ham, der gør det. Det kan være, han finder ud af det. Hvem ved? Men, så lige nu kan I se, at Tup har ikke lagt så meget op på kanalen endnu, men det er simpelthen fordi, at hans mikrofon, hvis der er ikke noget med at mic af mikrofonen, Blue Snowball, den virker ikke lige pt. Den virker ikke lige pt. Den er åbenbart ødelagt, eller så er det noget med hans computer. Det ved vi ikke helt, men det skal vi snart, meget snart have fundet ud af. Så han kan begynde at optage nogle videoer, og vi kan begynde at optage noget sammen. Men en af de løbende dage her, så vil vi godt love, at der kommer en video om, hvad der kommer på den her kanal. Altså en kanaltrailer. Det vil vi godt love jer, at der snart kommer på kanalen. Så I ligesom kan få et indblik i, hvad vi egentlig laver på den her kanal. Men det bliver mest bare gaming, og så bare nogle chill videoer og nogle fodboldvideoer og sådan lidt. Altså det er, ja, nu ser vi. Jeg fik simpelthen med et helt liv. Det er smukt. Men jeg tænker, vi tager en aller sidste match. Og det bliver en Iron match. Jeg ved ikke rigtig, om der er nogen, der spiller Iron. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kan finde en match. Men hvis der ikke er nogen, der vidste det, så kan man gå ind her. Okay, det ved I nok godt alle sammen. Så det er der ikke noget nyt i det. Men ja, som sagt er mig og Tup rigtig gode venner. Men vi går ikke i klasse sammen, men vi går på overgang sammen. Vi går i 7. klasse, hvis I gerne vil vide det. Jeg går i H, og han går i... Det ved jeg faktisk ikke. Det kan han lige sige i en af de videoer, han er med i. Men her kommer jeg mod en. Jøger, eller Jøger, eller hvordan... Eller Jæger, eller... Jeg tror det er Jøger. Jøger YT, tror jeg det er. Han laver også YouTube. Skal vi se, hvilken YouTuber der er bedst. Kadommers eller Jøger YT. Men yes, jeg tænker, det her det bliver en sidste fight. Vi er snart på de 7 minutter af videoen, så... Det er faktisk en god, lang video, det her. Og jeg håber virkelig, I vil smide likes, som jeg har sagt. Og nu vil vi ikke snakke mere om likes. Han lagger åbenbart, så jeg tror, at Kadommers vinder den her fight. Jeg ved ikke, hvor meget han er low. Jeg tror, han er rigtig low. Kom nu. Wow, han har skrevet wow. Jeg tror, det er nok, fordi han lagger. Okay, nu prøver vi lige her, og sådan der. Et bowshot. Et bowshot. Og et bowshot. 9 liv. Tak for det. Men nu har vi taget et par fights, og den her video har varet 7,5 minutter nu, så jeg tror bare, jeg vil takke af. Så den her video bliver omkring 8 minutter, 7-8 minutter, og det håber jeg virkelig, I vil tage imod. Så jeg vil bare gerne sige mange tak for at se med på den her video, og I må rigtig gerne smide et like og en kommentar, hvis I eventuelt gerne vil se noget mere af det her, eller smide et dislike, hvis I kunne gøre noget bedre. Så jeg tror alle bare, at vi takker af herfra. Hej hej!